Vi skal kigge på nogle knop, som man kan bruge til overlevelse eller husbehov, alle mulige slags brug. Det første knop, vi skal kigge på, er et pælestik. Det kan også være, det hedder stik. Jeg kalder det et knop. Den nemmeste måde at lave det her på, er ved at lave en løkke. Så snogen op i, rundt om og ned igen. For folk, som aldrig har prøvet at lave sådan noget her, er det måske lidt avanceret, men hvis du tager en snor, sidder og kigger, gør præcis ligesom jeg gør, så er det virkelig ikke særlig svært. Alle knop har bestemte punkter, man kan trykke på, som gør det nemmere at løsne dem. I det her tilfælde er det det her punkt og det her punkt. Hvis jeg påvirker de to punkter, det her tilfælde samtidig, så går de op. Vi prøver igen. Løkken, eller søen, kan man også kalde den. Så skal man op i søen, rundt om træet, og ned i søen igen. Sådan der. Løkken kan ikke strammes, og man kan bruge den til at montere på som barduner til sit telt eller et eller andet. Den holder lige så meget som linen gør. Og punktet er der, og punktet er der. Jeg påvirker begge punkter, og den går op. Det næste vi skal kigge på er et 8-talsknop. Det ser sådan her ud. Og som du kan se, så ligner det et 8-tal. Det nok er mest kendt for, er, at det er et af de mest holdbare knop. Og det er et dobbelt 8-tal. Igen, det er en løkke, som ikke kan strammes, og man kan bruge den til rigtig mange ting. For eksempel rappelling, hvor man tager og laver dobbelt 8-tal, og så fungerer den her ende som topsikring. Så laver man et dobbelt halvstik bagefter, som egentlig er en knude her. Sådan. Og en knude mere fuldstændig med til. Det her, det er et 8-talsknop med et dobbelt halvstik. Jeg har rappellet i præcis det her faktisk. Samme slags line med de her knuder. Det kan godt holde til det. Det er nok ikke noget, man skal gøre 100 gange, men det kan holde til det nu. Vi prøver lige en gang til 8-talsknop. Igen, det her knop, det har også svage punkter. I det her tilfælde er det der og der. Så hvis du påvirker de to, eller faktisk bare presser knuden sammen, så giver det sig en lille smule. Og det går op. Og nu kommer jeg til at kalde det en knude. Det er selvfølgelig et knop. Vi prøver igen. Rundt. Bagom. Og ind i hullet. Super simpelt. Vend op igen. Hvis man nu har 2 stykker reb, som skal bindes sammen, så kan man binde det, der hedder et råbåndsknop. Det kender de fleste mennesker, de har i hvert fald hørt om det. Vi binder en knude, helt almindelig knude, samme som vi bruger til at snøre bånd, og gør det samme en gang til. Og i virkeligheden er det overhovedet ikke svært. En sådan, og strammer til. Sådan her tjekker man, at det er det rigtige, man har bundet. Men de kan give sig sådan, og når man gør sådan her, så har man bundet det sammen. Nu er det godt nok det samme stykke snor, jeg har bundet sammen, men teknikken er fuldstændig det samme. Så hvis man tager 2 stykker reb, og når man har gjort det, så laver man et halvstik, og et mere, altså et dobbelt halvstik på hver side af råbåndsknodet, bare for at være helt sikker på, at det holder.
Og til sidst, eller måske ikke til sidst, men et tømmerstik, mener jeg det hedder. Det bruger man til at binde rundt om ting, der er irregulære af facon. Altså ting, som måske ikke lige er så nemme at binde fast om. I det her tilfælde er det min magnesiumsten med ildstål på. Det skal I nok komme til at se en anden dag. Snoren rundt om. En lykke. I virkeligheden, hvis man kan løfte ting, hvis det nu er en sten, man skal binde fast, så er det nemmest at gøre sådan her. 1, 2, 3, 4. Og så strammer vi til. Så sidder alle de her fantastiske snoninger og hjælper med at støtte, sådan så den ikke bare glider. Så kan man som en ekstra sikring lave et halsstik her, og vupti. Vi har fastgjort den her. Til allersidst vil jeg vise et slagterstik, mener jeg det hedder. Det kan bruges som håndjern. Det kan bruges til at hænge dyr op med. Og det foregår sådan her. En lykke her. En lykke der. Og så hiver vi dem igennem hinanden her. Sådan. Dyrets ben kommer ind her og her. Og så hiver man. Og så sidder det fast. Vi prøver lige en sidste gang. Lykke. Lykke. Ind i hinanden. Og sådan der. Så virker det. God fornøjelse.